Jasmin Care 2 er et moderne bedesæde, som indeholder mange smarte funktioner. Produktet har blandt andet varme i sædet, natlys og soft close i sæderlåg. Før og efter hver vask rengøres dyserne med rent vand. Du aktiverer vask bagtil ved at trykke en gang på knappen Rectal Wash. Ved hjælp af produktets gennemstrømningsvandvarmer kan du blive vasket med varmt vand, lige så længe du føler behov. Du aktiverer vask fortil ved at trykke på knappen Female Wash. Tørrefunktionen aktiveres ved at trykke på knappen Dryer. Temperatur på sæde, vand og luft kan indstilles på fjernbetjeningen under klappen. Det er også her du indstiller, hvor kraftig vandstrålen skal være. Tryk på pil op eller ned for at justere på vandstrålen. På fjernbetjeningen findes der 2 autoprogrammer. Begge knapper kan indstilles efter behov til at udføre et komplet vasketørreprogram. Du kan indstille temperatur, vasketryk, vasketid og tørretid til dit personlige autoprogram. Det er også muligt at vælge, om programmet skal indeholde både vask bagtil og fortil. Du kan som noget nyt også aktivere Auto 1 og 2 direkte på enheden. I denne videosekvens vises det, hvordan der med et tryk gennemføres et komplet vasketørreprogram, som både indeholder vask bagtil, vask fortil og til sidst tørring. Et bredt udvalg af tilbehør gør det muligt at tilpasse Jasmin Care til brugerens individuelle behov. Du kan enkelt tilslutte en alternativ one-touch betjening via standard fjernbetjeningens mini-jack-port. Når den alternative betjening er tilsluttet, kan du med et enkelt tryk aktivere det automatiske program, som er indstillet under Auto 1. Rengøring og vedligeholdelse. Dysearmene skal med jævne mellemrum rengøres og holdes fri for kalk. Du kan til dette formål anvende almindelig læreredike og en gammel tandbørste. Du har også mulighed for at udskifte dysehovederne eller blot tage dem af for grundig rengøring og afkalkning. Brug en fugtig klud til rengøring under toiletsædet. Du kan løsne toiletsædet fra enheden ved at trykke udløserknappen ind, mens du vipper sædelåsen op. Det er meget vigtigt, at du husker at sætte sædet korrekt på plads og lukke for sædelåsen igen. Du kan let komme til at rengøre bag sædet. Du skal blot trykke udløserknappen ind og trække produktet mod dig selv, så det løsnes fra monteringsskinnen. Produktet skubbes nu tilbage i monteringsskinnen igen.